kender dig så godt. Du er som en åben bog. Jeg ved hvad du står for år efter år. For jeg ved du får ting til at ske. Får mig til at le. Du er et anker for mine tanker. Det gør mig tryg når du har min ryg. Jeg ved du altid vil stå bag mig. Og tale når jeg vinder i spil. For du er verdens dårligste taber. Hey Lasse, kan det passe? Du har fødselsdag, ja du har hurra. Hvor gammel bliver du lige, hvis jeg må spørge? Du har fødselsdag, en dum dag, 29. februar, hurra. Du bliver kun 10, men du ligner sgu da en på 40. Så hvad vil du gøre? Hvad vil du nå, før du bliver gammel og grå? Hey papfar, jeg synes du er ret rar. Men du bruger for mange penge på tøj og bling bling. Og du fester som de unge på Ibiza. Du er en mester i fryse pizza. Hey papfar, du er den ægte var. Klar til at støtte mig lige fra jeg mødte dig. Du siger du kan det hele og det er ikke helt sandt. Men du elsker min mor som ingen anden mand kan. Du er god til det med tal og regnskaber. Du tror du er mester i alt, og så er du verdens dårligste taber. Hey Lasse, kan det passe? Du har fødselsdag, ja du har hurra. Hvor gammel bliver du lige, hvis jeg må spørge? Lasse, du har fødselsdag, en dum dag, 29. februar, hurra. Du bliver kun 10, men du ligner sgu da en på 40. Så hvad vil du gøre? Hvad vil du nå, før du bliver gammel og grå? Hey far, du er altid klar til at lave sjov. Og du giver mig altid lov til at være længe oppe. Eller penge til at shoppe. Når det er mig, kan du ikke sige nej. Hey far, du er altid klar til at kramme, til at lege. Du er super sej, bedre end de andre. Ingenting kan skræmme dig, altså bortset fra ost. Jeg ved du altid vil